slangen i paradis. En dreng gik omkring i den store by og følte sig ene og skuffet. Så traf han en pige, der var så sød som ingen han før havde truffet. De kyssede hinanden længe og tit under skovens tætteste grene og blev enige om, at de aldrig mere ville gå og være alene. Men en dag listede skæbnen sig efter de to og satte sig ved deres side. De var i Rialto og se en vampyr eller hun, som lod mændene lide. Besnæret blev drengen, som aldrig før, af Dietrichs livstrætte ynde. Med brændende øjne han følger, hvordan hun får mænd til at falde og synde. Han slipper den hånd, der læres i hans, så trygt, da lyset blev slukket, og stirrer betaget på lærredet op, fjern og tilbage trukket. Han elsker hende, den sag er klar, den herlige kvinde deroppe, den dumme tøs, der sidder og glor, kan for fremtiden rende og hoppe. Han skæver i smug til sit hjertes skat, og ser hun er rød på næsen. Tænk, at han virkelig indtil nu har trillet rundt med det væsen. Farvel, Marlene. Der anes til slut en sjæl bag den kolde mine. Hun dør med den elskedes kys på sin mund og begge hans hænder i sine. Så er det sket. Og lyset bliver tændt, forbi er de måneskins nætter. Kontrolløren råber med mellemrum, det er kun bestilte billetter. Det regner derude. Han fryser lidt under den tynde frakke. En gang imellem svarer han mut, men pigen bliver ved med at snakke. Men der, hvor hun bor, er der skummelt og mørkt. Og mørkt er der også på trappen. Ja, ganske vist kan der jo godt blive lys. Man skal bare trykke på knappen. Men en fugl i hånden er bedre end 10 på taget, skulle jeg mene. Da hun trykkede sin varme mund mod hans, tænk, så glemte han ganske Marlene.